Det her er Camilla. Camilla går i 9. klasse, og så spiller hun fodbold. Hver dag træner Camilla rigtig længe, for hun skal bevise, at hun sagtens skal spille fodbold, selvom hun er en pige. Modsat mange andre drenge vil Jonathan ikke spille fodbold eller computerspil. Han elsker ballet og danser det i hemmelighed. For Jonathan vil ikke have alle hans venner ved det, da de sikkert bare vil grine. Det der er et typisk symbol på kønsroller i ungdom. De unge mener, at det går godt med ligestilling i Danmark, men det er ikke begge køn, der kan varetage alle jobs. For eksempel er der ikke nogen, der kan se en mand som en sygeplejerske, eller for den sags skyld en kvinde som en brandmand. Så længe de unge i dag hænger fast i de gamle kønsroller, så vil vi ikke kunne få ligestilling, og derved vil vi heller ikke kunne opleve fælles rettigheder på begge køn. Så mange andre unge bruger Camilla også rigtig mange timer på Instagram, Facebook og Snapchat. Her kan hun se, hvordan en rigtig pige skal opføre sig, og hvordan en rigtig dreng er. Så lærer hun det. Kønsroller er noget, der altid har eksisteret. Det har delvist ændret sig gennem tiden. I moderne samfund bliver man let påvirket af film og de sociale medier. Det belyser godt problemet. Kvinden, man ser stadigvæk film, hvor kvinden laver maden, og manden arbejder. Den tankegang har, det startede allerede fra dem i ungdommen, hvor at stil og interesser og følelser, de afgjorde, hvor du var en rigtig pige eller en rigtig dreng. Unge identificerer sig selv med kønsroller, fordi det er trygt og for at passe ind. Og som ung prøver man at passe ind. Hvilket nok derfor mange drenge for eksempel ikke tager kjole på i skole, fordi det er unormalt, at folk vil stige. Men der er stor forskel på, hvordan du blev født, og hvordan du vil opfatte som en del af samfundet. Det biologiske køn, det er, hvordan du blev født, som dreng eller som pige. Det sociale køn, det er, hvordan du vil opfattes. Og det kan fx være som krop, personlighed, arbejde, seksualitet, stemmeføring. Det er alt sammen med til at definere dit sociale køn og definere dig. Det er et problem, som mange ikke vedkender som et problem. Mange ved, at kønsrollerne er fastlagte, men hvad det rykker sig gennem tiden. Problemet ligger dog i folks tankegang, fordi mange forbliver i det samme tankemønster. Og det er derfor et svært problem med mennesker, fordi man kan ikke tvinge folk til at tænke anderledes. Men man skal gøre opmærksom på at rykke folks bevidsthed og gøre opmærksom på, at alle har ret til at være præcis den de er, og gøre præcis det samme som det andet køn har ret til. Og det gælder både fra 8. klasse af til bestyrelseslokale. Det er kun et spørgsmål om opdragelse. Vi bør opdrage vores børn i en tro om, at alle har lige muligheder, samt undgå at belære piger om, at de kun må gå i lyserødt og lege med barbiedukker. Samt skal vi holde op med at lære vores sønner, at de skal mande sig op, og det kun er i orden at have drengeinteresser. Jeg synes efterhånden, der bliver gjort nærmest for meget. Selvfølgelig skal alle være lige, men jeg synes, det begynder at tage overhånd. Alt det med, det skal koste lige meget for en kvinde og en mand at blive klippet, eller der er for få kvinder med i Disneys juleshow. Det er simpelthen for meget. Nogle går altså i for små sko, for ja, der skal være ligestilling, men man kan altså blive for meget af en millimeterdemokrat. Ved at debattere emnet kan ændre folks opfattelse af det sædvanlige kønsmønstre. Mere fokus på området i kulturen. Det bliver problematiseret meget i film, litteratur og tv, og denne tendens må og skal fortsættes.